Hvis det er, at du har et barn, der har det svært og psykisk udfordret, måske har angst, så oplever du sikkert, at det er noget, der tager tid. At det ikke er noget, der er klaret på en uge, at det står på over lang tid. Og fordi det gør det, så kan det også slide på os som forældre. Og der er det særlig vigtigt, at du faktisk også husker dig selv. Fordi hvis du glemmer dig, og det kan vi godt komme til, fordi vi er så fokuseret på at løse det og være der for vores børn, så vil det ske for langt de fleste, at de bliver trætte over tid. Og måske har du netop fået det der råd, husk nu dig selv og pas nu godt på dig, og måske tænk, ja, og hvordan pokker gør jeg det? Og jeg har jo også mit barn, og hvornår skulle det så kunne lade sig gøre? Fordi det, man kan sige, der ofte er rigtig hjælpsomt her, det er jo også at være sammen med andre i samme båd, fordi der er en anden forståelse for det. Så det er noget af det, vi kan opsøge. Vi kan helt klart også gå på forældrekurser, hvor vi får hjælp, eller vi kan tage i svømmehallen og svømme, eller gå lange ture ved stranden. Det er noget af det, som rigtig mange mennesker oplever, der hjælper dem, når de har perioder, der er svære. Men det kan være, at du tænker, det er jo simpelthen ikke muligt, fordi jeg kan jo ikke gå fra mit barn. Så hvis det er, at vi er i sådan en situation, så skal vi jo tænke i, hvad der så er muligt, hvad kan så lade sig gøre. Og det kan være, at du er der, hvor du må sige, jamen jeg lover mig selv, at i løbet af dagen, så skal jeg sætte mig og have en kop yndlingskaffe eller en kop yndlingste. Det er simpelthen noget af det, jeg skal gøre for mig selv. Det kan også være, at du ved, det er simpelthen at få trukket vejret dybt. Fordi det bare nemt ryger herop og avler flere katastrofetanker. Så det at hjælpe din krop til at få lavet nogle dybe vejrtrækninger, få den godt ned i tæerne, det er jo ret simpelt. Det er der hele tiden, det faktisk hjælper. Det kan også være, at du kan få dit barn med, sådan at du kan måske endda sige, åh, der er noget, jeg har opdaget. Her er en fantasirejse. Har du ikke lyst til at lave den sammen med mig? Så gør du noget, der er godt for dig, og det bliver endda en fælles oplevelse sammen med dit barn. Det kan være værd at forsøge, om det er noget, der kan blive en fælles god oplevelse. Så vi stadigvæk er med vores børn. Bliv en god rollemodel. Viser dem, ja, jeg skal gøre noget for mig, og at der er der for mig, for at skabe ro i mig. Fordi der er nok af situationer, hvor man kan føle, at man skal have presset sig selv og skal klare noget. Men det er lige så vigtigt, at vi lytter ind, får mærket efter, hvad vil gøre mig godt lige nu. Har tillid til din mavefornemmelse af, hvad der er vigtigt. Vigtigt for dig, og derfor også vigtigt for dit barn.